Velkommen til NGO-nyhederne. Vi har besøgt Røde Korsets telt foran den globale landsby. Hvad der er den sorte gryde, får du at vide senere i udsendelsen. Vi skal til handicapmusik, vi skal møde bøsser og lesbiske og høre om deres problemer. Men først så starter vi med regnskoven i Brasilien. Regnskoven er truet. Store områder plantes til med eukalyptustræer. På NGO-forum advarede Claudio Guerra fra Agencia Terra om konsekvenserne for miljøet. Eukalyptuskrig i Brasilien. Regnskoven er blevet fældet i store områder i Sydøst-Brasilien for at give plads for enorme eukalyptusplantager. Eukalyptustræerne bliver 25 meter høje på 6 år. De store stålværker i området bruger træet til brændsel i ovnene. Men når de laver træet om til trækul, forsvinder allerede halvdelen af energien ud i den blå luft. Samtidig fortrænger eukalyptus det naturlige dyre- og planteliv. Driften kræver intens brug af sprøjtegift og gødning og ødelægger miljøet. Miljøgruppen Agencia Terra er med på NGO-forum for at gøre opmærksom på problemet. I think this is a unique opportunity for people all over the world to come together and to discuss our problems and change experience. And in my case in Brazil, I think also because the process in Brazil of the citizenship and the development of the citizenship is just starting, and this kind of Congress, it's important in terms of to see what people are doing in the other countries and to bring our experience in. And in my specific case, in the eucalyptus world, is an opportunity also to denounce and try to unmask and at the same time trying to help people there and learn with people here as well. But the process of negotiation, as long as people are more educated, they know more about the situation, they know more about the causes and the consequences, they will start, I hope, to organize themselves, to mobilize themselves, and start the process of lobby and pressure. And in medium terms and long terms, things will change. But it's a quite hard process. Jern, stål og cellulose er vigtige eksportvarer for Brasilien. Så længe man anvender eukalyptus som energikilde, er eksporten desværre ensbetydende med, at den oprindelige natur bliver ødelagt. I den sydamerikanske regnskov findes plante- og dyrearter, som ikke eksisterer andre steder i verden. Hver gang en plante eller dyreart uddør, forsvinder en værdifuld arvemasse fra vores jord. Den kan aldrig erstattes, og det har vide konsekvenser. Mange planter indeholder for eksempel stoffer, som man kan bruge til medicin. Men nu til et helt andet problem. Bøsser og lesbiskes menneskerettigheder er sjældent sikret i de forskellige landes love. På et møde med foreningen af bøsser og lesbiske i dag, fortalte tidligere MF'er Ebba Strange om en af årsagerne til, at det er så svært. Black men. Those black fundamentalistic men, were they from an Islamic fundamental country or were they from the Vatican? They didn't know anything about reality. They went out from their beliefs, their thoughts, their And on that background, you cannot make human rights. You cannot make democracy. You cannot make laws that are really good for the people. Homoseksuelle udgør en af de største minoriteter i verden, blev det fremhævet på mødet. I mange lande accepteres homoseksuelle ikke. De må for eksempel ikke gifte sig eller få børn. Tre beretninger fra Danmark viste, at selv i Danmark har homoseksuelle svært ved at blive accepteret. Et af vidnerne var den 20-årige Sara. Det var meget dobbeltmoralsk, fordi jeg havde selv en fætter, som der var bøsse. Og det var simpelthen, altså også, min mor synes også, at det var simpelthen den bedste mand på hele jorden. Men når hun, da hun så fandt ud af, at jeg var lesbisk, så var det ikke så morsomt mere. Mm-hmm. The double morality was that I had a cousin who was gay man, and my mother liked him and thought he was the best man in the world, just up to the point where I told her I was a lesbian. Then it wasn't so good anymore. Så faktisk så blev jeg bedt om at flytte, og det var på 2 minutter, jeg skulle flytte. So in reality, she asked me to move out, and just in 2 minutes, out. Og det gjorde jeg. I did so. Stod der alene på gaden og boede på gaden et stykke tid. I løbet af NGO-forum har foreningen af bøsser og lesbiske holdt møder med vidt forskellige temaer. I morgen er temaet lesbisk synlighed. Og hvad var det så, der var i Røde Korsets sorte gryde? Her får du svaret. Vi står her på Røde Korsets område på NGO-forum på Holmen.
Og Winnie, hvad er det for en ret, I er ved at lave? Det er en somaliergryde. En ret bestående af brune bønner, brune ris, salt, vand og olie. Den ret blev først sendt ned som nødhjælp til Somalia i 1992. Hvorfor det? I 1992 fik befolkningen øje på, hvor store problemer der egentlig var med hungersnød i Somalia. Og via alle de billeder, der blev bragt i tv, så begyndte pengene så at strømme ind, så vi havde mulighed for at sende ingredienserne ned. Men kan man så sige, at det har reddet mange menneskeliv, at de har fået de forsyninger? Det har virkelig gjort, at de kunne overleve dernede. Det er en meget kalorierig ret. I sådan en portion som den, vi har gang i her, der er der 8.000 kalorier, og det er nok til en familie på 4 i en dag. Til gengæld spiser de så det samme hele dagen, men... Nu har jeg lige kommet ris i, så nu ligner det noget, man godt kan spise. Skal vi prøve at se, hvad det er for noget? Sådan ser den færdige ret ud. Hvor lang tid tager det at lave sådan en ret? Det tager 3 timer mindst. Inden vi får sådan et stort kar i kog, det er, bønnerne skal koge en time først, derefter risene en time, så kommer der salt i til sidst. Så man skal regne en 3-4 timer i alt. Kan man smage sådan en bønne der? Det kan du godt. Den smager jo som almindelige bønner og almindelige ris, gør ja, det som vi kender ja. Det. Så er vi så kommet ind for i jeres telt, og hvad har I af spændende ting at vise frem herinde? Ja, som man kan se, så har vi en scene, vi har en café, vi har Ungdommens Røde Kors siddende derovre til at fortælle om deres arbejde. Og hvis vi går længere ind her, så har vi en genbrugsbutik, hvor vi specielt har solgt varmt tøj til nogle af alle dem, der fryser herude. Vi har en sundhedsklinik fra Uganda, en model af den. Og der har I lavet en lille hytte her, eller hvad er det? Nej, det er nu ikke en lille hytte, det er et fangehul. Et fangehul på 2x3 meter, hvor en Røde Kors-delegat fandt 17 fanger, der havde opholdt sig der i 3 måneder. Vi kan prøve at gå ind og få en fornemmelse af, måske, hvordan det er at opholde sig der. Lad os gøre det. Det vil sige, at det har været et krigsfangehul på 2x3 meter, og der har de været i hvor lang tid? I op til 3 måneder. 17 mennesker inde i det her rum, hvor der allerede, når man bare står 2, som vi gør nu, virker meget trangt og gusten, der opholder sig. Og det er en af de ting, som Røde Kors arbejder for at gøre opmærksom på, at der er nogen, der lever under de her forhold. Ja, det er jo så heldigt, at ICRC, altså den internationale Røde Kors-komité, har mulighed for at rejse rundt i krigsområder også, og dermed mulighed for at finde frem til sådan nogle steder som det her, og arbejde for at befri de fanger, der opholder sig der. Det var Peter Hjort, der var endt i fangehullet. Men lad os hurtigt komme ud i lyset igen. Niseba er klar med lidt nyt om dagens hændelser. Det er ingen løsning blot at eftergive de fattigste landes gæld, siger den nicaraguanske økonom Sabieco Rustiagas. Han ser hellere, at de penge, som landene betaler af på deres gæld, indgår i en demokratisk ledet fond, der skal bruges på genopbygning. FN's generalsekretær Boutros Ghali lagde fredags sidste hånd på en kæmpe globus på Nytorv i København. Den store globus symboliserer opbygningen af en ny verden og består af 10.000 aluminiumsdele. Det er kunstneren Erik Reitzel, der står bag globen. På tirsdag bliver den flyttet til Holmen, medmindre en køber melder sig forinden. I det gamle stålværk viser munke fra Anandamarga hver dag yogaøvelser for interesserede gæster. Anandamarga repræsenterer ingen speciel religion. Gennem yoga og meditation hjælper de folk til at udnytte de indre kræfter bedre, siger de. Udenrigsminister Niels Helveg Petersen gav torsdag NGO'erne medhold i, at Verdensbanken og IMF's politik over for de fattige lande trænger til at blive kigget grundigt efter i sømmene. Han gav i øvrigt udtryk for, at NGO'erne spiller en stadig større rolle i verdenspolitikken. Fattigdomsuret, som FN's børnefond har sat op i den globale landsby på NGO-forum, tæller antallet af børn født ind i total fattigdom. Efter kun 7 dage så tallet sådan ud fredag. Vi kan ikke, men vi vil gerne stoppe det ur. Et andet sted på NGO-forum holdt en ny lille forening møde i dag. Det er foreningen SEAL, der arbejder for at hjælpe befolkningsgrupperne i Himalaya og Nepal. Randy Patterson har startet foreningen, og hun mener, at det er en fordel, at hun har en kunstnerisk baggrund, når hun skal hjælpe befolkningsgrupperne i Nepal.
fordi vi følte, det var et behov for en anden form for stemme at kunne blive hørt, rett og slett. Fordi både Helle og mig, vi har rejst meget i Østen, og jeg har opholdt mig både i Indien og Himalaya-området op til mange måneder af gangen. Og det man kan mærke, det er en stor afstand fra de, som virkelig behøver hjælp, til de, som kan hjælpe. Og de store organisationer, de store NGO'er, som findes som regel, der har de meget svært med at komme i kontakt med hinanden. Og det vi opdaget var, at vi er jo kunstnere, altså vi har et andet udgangspunkt. Vi kommer i kontakt med nogle andre slags mennesker, end de, som sædvanligvis vil udvikles og vil hjælpes. Vi spurgte en nepalesisk kunstner, hvad foreningen SEAL kan gøre for at hjælpe Nepal. SEAL is a really kind of the first organization came here to help me, especially I'm running Kalamandav as NGO, and we are specializing in artistic development and give awareness about the values here, yeah, through art. So that's the, we are working on that, and also creativity development. That's always in Asia sometimes, and always hang on in one thing, yeah. Like a tradition means same. It's not that we have to go according to time. So that's why, and SEAL is it's concerning environment and also art, you know. And then there are a lot of things, like all different project, everything, a lot of project in Nepal comes. But not for art. The architecture, museum development, certain thing came a little bit, you know, like those side. But not as a living art preservation and living art development. So this is different. This is SEAL is the first organization who has come and trying to help this side of me. Because of I'm working completely alone, like a small group of people, and I haven't get any help from government nor from any other thing. Held og lykke til SEAL. Også andre steder havde kunstnere sat hinanden stævne i dag. Denne gang var det med det formål at samle støtte til de handicappede. Well, the Earth Savers is a group from the Philippines, and we have what we call the Dreams Ensemble. It stands for Development, Rehabilitation and Education through Arts, Media and Science. And we're a group here with disabled young children. Three are blind, four are deaf dancers. We have a crippled writer and a Down syndrome dancer, as well as a street kid and a tribal leader and a Muslim imam. And the idea is to hopefully crystallize these concerns of the social summit here in Denmark by having this constituency demonstrate what human resource development can achieve and what it means to break down biases and prejudices and provide some sort of an employment expansion for them.